Hej, det er Flipper, og velkommen til denne video. I denne video skal vi åbne pakker. En 2 spillerpakke jeg har her, og så har jeg nogle 75 plus pærepæk. Dem har vi her. Det er 4 stykker. Lad os se, hvad vi får. Jeg er næsten tømt hele klubben for at få det. Okay, vi får en 86 Thiago. God til foder. Hvis du tænker på, det er en 75 plus, så god start. Okay. Og Marlen. Tænker jeg bare, at vi tager højt rated. Gode højt rated. Tredje player pick. Okay. Tredje player pick for. Okay, vi får masser af højt rated. Den sidste. Ja. Okay, højbjerg. Lune player pick. 83, 83, 83, 83 og 83. Det er okay, player picks. Så har vi en trusplapak til at lukke af på. Lukke af på en døgn. Okay. Bailey og Guata. Det var dårligt. Men ja, det var det. Jeg tænker lige på at lukke den af. Vi kunne godt lige åbne en 5-2-kopak. Skal vi gøre det? Lukke en 5-2-kopak. Coins. Jeg gør det bare for content. Okay, vi får en walkout. Spanien. Parejo. Ja, Parejo. Vi får 86 ved Parejo. Vi får en walkout. Det er okay. Jeg ved ikke, om det er til en pakke hjem, men... Vi får en walkout. Jeg troede lige... Så lå en Team of the Griff Days bagved. Det gør det ikke. Men han går der for okay pris. Eller ved jeg ikke, om han gør. Hvis han gør det, så tjener han pakken hjem. Det ved jeg ikke, hvad han gør, men... Vi kan prøve at sælge ham. Prøv at sælge ham til salg i hvert fald. Og hvad går det til for? Det kan da ikke være ret meget. Det er ikke noget, han går for, vel? Han går ikke for noget. Han går ikke for noget. Jo, den går for 6-9. Jeg ved ikke, om vi kan få ham sådan den der. Ej, jo. Jeg callede, hvis vi får et eller andet syg. Men det fik vi ikke. Resten, kviksel er vi, for at tage hjemme på kviksel. Det er okay. Det var, slutter ikke på en walkout, det var fint. Ja, men det var det. Vi mistede lidt køjs, men sådan er det. Nu kan vi sælge nogen, så kan det være, at vi kan få dem tilbage igen. Nå, men ja, hvis du lige vil, så smid et like, og hvis I er nye, så subscribe, så ses vi bare i min næste video. Hej hej.